Hej og velkommen til Wicked Mantis. Og jordbror, nu er jeg i gang med at finde en ny idé. Jeg har fået en anmodning om, hvad for noget jeg skal lave næste gang. Eller faktisk nu her. Ja. Hvis nogen af jer kender Isbjørn, så er hun en del af samfundet her i YouTube, kan man sige. Hun har forespurgt mig, om jeg skulle lave en julepark over et eller andet sted. Så jeg begyndte at tænke en julepark. Så tænkte jeg, ved du hvad, vi kan lave både en julepark og en isbjørnepark. Fordi hun elsker isbjørne. Og hemmeligheden er også, at hun elsker også lemur. Fordi hun har lemur, eller hun har ikke nogen lemur, men der er nogle lemurer ude i Odense Zoo, tror jeg nok, hvis jeg kan huske rigtigt, at der har samme fødselsdagsdato som isbjørn. Så det er rigtig sjovt. Og husk at abonnere min kanal og like i min kanal, når jeg er færdig med at se den her video. Og lad os gå i gang. Og I kan allerede se, at jeg er allerede i gang med at sætte stier. Jeg glemmer helt, det ikke er Sims 3 eller 4, hvor man bare kan gøre sådan, hvor det går på stien. Men ideen var okay, da jeg så kom så langt. Og det har taget mig rigtig, rigtig lang tid om at lave, især senere hen i videoen. Og, men ideen blev rigtig flot til sidst. Det her, det er til isbjørnen, som jeg har lavet det til, fordi hun har spurgt, om jeg ikke kunne lave en park, som er baseret også på hende. Og hun elsker julen, så det passer jo fint, at snart jul. Så det tænker jeg, det vil jeg gøre. Fordi hun elsker jul, hun elsker sne, hun elsker isbjørn, hun elsker pingviner, tror jeg nok. Det er der i hvert fald kommet. Så har jeg sat sådan nogle lys på. Jeg kunne ikke få det sat ind i midten. Så jeg tænkte bare ud i kanterne og sådan nogle ting. Jeg prøvede lige at forsøge og se, om det gav noget. Og så kunne jeg bare justere det her. Så sagde jeg et lille juletræ her. Og så satte jeg også et lille juletræ her. Og det store juletræ kommer til at være i midten, så det ser rigtig, rigtig fint ud. Og det kan være, at det bliver ændret. Her er jeg i gang med at skrive Isbjørnland, som jeg tænkte, det kunne være et fed titel til folk. Kunderne, de kommer og kigger, de vil ind i små, eller børn, de vil ind i Isbjørneland og spise noget, ja, jeg ved ikke om, varme vafler og spansk rør og sådan nogle ting. Det var min idé, altså fordi det ikke rigtig er sne, så fordi det der, det kører året rundt, så bruger vi gulvtæpperagtig sne, sådan det ligner faktisk det sne. Men man kan også sige, at det er rigtig sne, men sådan sne, der ikke kan optøs. Så sådan noget, hvor hvis man går ind i Isbjørnland, så bliver det rigtig koldt, så man skal huske at have vintertøj med, hvis man har planer om, at man skal have en besøg i Isbjørnland, fordi der har de valgt, at klimaet skal være koldt. Og der er sådan nogle maskiner, der kører kolde en ventilator, så når man går ind i den Isbjørnland, så bliver det koldt, og så bliver det også is. Min idé er at gøre parken endnu større, med Isbjørneland, og der kommer der også skøjter og sådan ting. Måske skøjter. Jeg tror nok, at man kan skaffe skøjter. Men nu skal vi se, hvad der så sker. Og så tænker jeg, logoet skal ikke være lige der. Så jeg prøver lige at forsøge, om jeg kunne finde noget andet her. Det var, at jeg kunne sætte nogle pile på. Pæle hedder det, ikke pile, pæle op, og så se, hvordan jeg kunne justere det og gøre det lidt bedre, og det bliver sjovt, altså laver jeg en lille fejl, men det lykkedes mig til sidst, og så skal jeg have noget, der kan stille skiltet op med,
Noget rigtig, rigtig fancy. Og jeg ville ikke have gjort det her, Isbjørn og Land, hvis Isbjørn ikke havde nævnt, at hun gerne have, at jeg lavede Isbjørn. Hun sagde også i den sidste video med episode 2, hvor jeg var ved at bygge slottet færdigt. Det var ret kedeligt at se på ildlæggen. Så jeg tænkte, der skulle ske noget. Der skulle ske noget, som hun godt kunne lide at se. Og så tænkte jeg, men så laver jeg da en Isbjørneland til hende. Og så ja, jeg var faktisk glad for, at jeg kom i gang med at lave en Isbjørneland for hende og til andre kunder. I er også velkommen til at skrive, hvad I jeres yndlingstema er, så jeg kunne lave det. For eksempel, hvis nogen kan lide Star Wars, ja, så kan jeg prøve at lave Star Wars. Nogen kan lide Back to the Future, ja, der er der faktisk DLC af Back to the Future i spillet. Og der er også Knight Rider. Jeg tror ikke, det er sådan noget, man kan gøre fra bunden af. Det er sådan nogle, der er i Blueprint. Men det gør ikke noget. Men alt det, jeg gør her nu i videoen, det er faktisk fra bunden af. Så det har taget mig rigtig lang tid. Hvis jeg skulle finde noget, som var lavt i forvejen, så er det jo ikke sjovt at lave speedrun. Men jeg kan godt lave sådan, hvor jeg finder små ting, som er bygget, opbygget. Bare det ikke bliver ved. Og så testede jeg lige ham der, han kunne gå der, det kunne han sagtens. Der har været rigtig meget arbejde med det her isbjørn. Det har taget mig rigtig, rigtig, rigtig lang tid. Selvfølgelig, det tog faktisk hele videoen, så godt og vel 2-3 timer har det taget mig. Måske mere. Jeg har fastrunnet på 5,31 gange højere, så det vil sige, måske 4 timer har jeg brugt. Måske. Og en del nu, hvor jeg tænker, hvorfor har jeg egentlig lavet en bjælke? Altså en sådan, man skulle gå op i en trap og det der. Men ja, det ved jeg heller ikke selv, hvorfor jeg valgte det. Men jeg synes, der skulle være noget sektion i det, hvor at man kunne gå op i en bjælke. Og her ser man, at det var det, jeg startede med, at folk skal gå igennem sneen. Som jeg synes var fedt, at folk skal faktisk gå i sneen. Det tænkte jeg, det kunne være fedt. Ja, der var rigtig meget, og det er et stort arbejde, det jeg satte mig til. Og det var faktisk rigtig, rigtig hårdt at lave. Det var faktisk rigtig, rigtig svært. Det var ikke så nemt, synes jeg ikke. Ja, nu dækkede jeg for lyset, men jeg fandt også ud af, at lyset går igennem, så det gør ikke så meget. Så vælger jeg jo at fjerne det, fordi jeg tænkte, kun stien skulle være frit for sne. Fordi at man kunne tænke sig til, at der kom en sådan en og fjernede sneen. Og så lavede jeg så en mand. Snemand. Fordi jeg tænkte, at det var passende, når man laver en jule. Tema. Og ja, så byggede jeg lidt op til nogle andre ting. Og jeg håber, Isbjørn bliver tilfreds, det jeg har lavet, fordi det her har taget rigtig, rigtig lang tid. Og hun må endelig spørge, hvis der er noget, hun ikke er tilfreds med. Selvfølgelig, hun må helst ikke sige, at alt er noget skrammel. Fordi jeg har virkelig taget mig initiativ til at lave noget julehalløjse. Det jeg også vil lave, jeg vil lave et juleisbjerg. Et kæmpe, kæmpe isbjerg. Hvor der er træer i baggrunden, og måske nogle flere isbjørne, og lidt af hvert. Og nogle huse i baggrunden, hvor man kan se lidt fra lang distance, så man kan se, at der er nogle huse deromme. Men det ved jeg ikke, om det kan lade sig gøre, for der er lidt begrænsning, hvor meget jeg har plads til. Fordi for eksempel, jeg kan ikke lave bygge mere i baggrunden. I hvert fald i bagved. Fordi der er limitation. Der er kun begrænset, hvor langt du kan gå tilbage.
Og her begynder jeg at lave et forlystelse, første forlystelse. Og jeg tænkte faktisk, at det vil Isbjørn sætte pris på, at jeg faktisk fik gjort det. Ikke bare lavet huse og også sat nogle ting på. Og så er jeg i gang med at lave toiletter. Ja, det var egentlig meningen, at toilettet skulle nok være en af de sidste, jeg lavede, men jeg tænkte, det kunne jeg lige så godt gøre. Og så begyndte jeg på det. Jeg skulle finde noget, der var mere hvidt, fordi det var sne. Og det skulle være noget, som jeg ved, Isbjørn ville virkelig være glad for, hvis jeg gjorde. Det var, at jeg pyntede toilettet op. Altså ikke kun toilettet, der kommer jo også en bygning, jeg skal bygge. En restaurant, der står måske, hvad skal jeg kalde den? Restauranten. De kolde tider, eller et eller andet. Der er rigtig mange idéer, jeg skal have i gang med. Jeg er desværre ikke her i weekenden, så jeg kan ikke fortsætte i weekenden. Så her kan I så. Så bliver der en lille pause i weekenden, for jeg skal hjem til min far. Det kan jeg lige så godt sige. Ja. Så jeg håber ikke, det er øv, at jeg skal hjem til min far, og jeg ikke kan fortsætte med det her i weekenden. Men så har I noget at glæde jer til i hverdagen igen, eller i hvert fald måske på søndag, fordi det er nok der, jeg regner med at komme tilbage igen. Og så kan I se, så er jeg i gang med at prøve at lave en et tekopper. Jeg håbede på faktisk, at man kunne lave, ikke tekopper, man kunne sætte på noget andet på end tekopper. Og så tænkte jeg faktisk, at det blev for stort, det fyldte for meget. Det kan jeg sætte på senere hen, når isbjørnen eller andet er blevet større. Og så begyndte jeg at udvide det igen. Man kan altid udvide det. Men jeg tænkte, det skulle heller ikke være over det hele. Det skal være en sektion med det, og så kan man gå over til et andet sektion, som måske er filmsektionen, og så videre, så videre, så videre. Det der sektion, jeg er i gang med at lave, det kan være både familievenlig og børnevenlig, og dem, der kan lide julen. Det er i hvert fald det, jeg har tænkt mig, og det tror jeg også, at Isbjørn bliver meget glad for, at jeg siger det her. Alt med jul, og det kan man gøre året rundt. I hvert fald hvis man laver en park, kan man. Og man kan sige, at Isbjørn står for den sektion. Hun er del af den her park for sig selv. Så ja, jeg styrer hele parken, men Isbjørn er også del af det. Så det er fedt at have en ekstra medarbejder. Eller en ekstra chef. Ja, hun er min chef, kan man sige, fordi hun fik mig til at lave det her. Det var ikke planen, men jeg synes altid, at hun er min chef til et eller andet Eurotruck Simulator, er hun min chef, og så er hun også min chef til det her. Synd for mig. Nej, ej, hun er ikke min chef. Vi samarbejder. Vi begge to er chef for hinanden. Og ja, vi gør noget, vi vil have, at det kunne være godt for både familie og børn. Og så tænkte vi at lave et isbjørn, is, et vintertema. Ja, vintertema. Det var det, jeg ville have fat i. Det vintertema. Men et vintertema, så man kan gå ind året rundt og få varme spanskrør. Fordi under de der forseglinger og mure, jeg har lavet, der er der faktisk indbygget. Altså det siger vi, indbygget sne, eller ikke indbygget sne, indbygget ventilator, der gør sådan, at jorden bliver rigtig, rigtig kold i vinterperioder, eller i hvert fald i året rundt, hvor det bliver så koldt, som om du vil gå i vinter. Og man kan sige, det er faktisk rigtig sne. Der bliver sprøjtet vand op, og så bliver det til sne, eller is i hvert fald, men vi siger bare, at det er sne. Og jeg gør det her. Det har taget mig rigtig, rigtig lang tid. Og det har ikke været sjovt. Det har simpelthen ikke været sjovt at lave det her. For jeg gad simpelthen til i slutningen ikke
at lave det her om og om igen, og jeg ved, og jeg kommer til at lave det, og jeg bliver ved med at lave det. Og ja. Og da jeg fandt endelig ud af, at det ser ikke pænt ud med det der sne, som ligner firkant, så begyndte jeg sgu at lave små snebunkers rundt omkring, så man kan se, at det er ikke kun firkantet vat sne, der er sat på. Men det har taget mig rigtig lang tid, og jeg har virkelig brugt tid på det, og jeg håber, at Isbjørn, hun synes, det er rigtig godt lavet, fordi det er ikke noget, jeg gider at lave om igen. I hvert fald ikke i et stykke tid i hvert fald. Og jeg kommer til at fortsætte med det der isbjørn, eller i hvert fald de der sne igen, fordi jeg kan ikke lide, når alt bliver sådan firkantet og ser jo kunstigt ud. Alt skal bare ligne, at det er faktisk som om, man skal leve agtigt. Det skal være ligesom livagtigt, at man er inde i en at det er vinter, og man kommer ind i det her fine juletema, og man vil have varm kakao eller varme spanskrør, og man kan køre juletema og sådan ting. Altså, her kan man også købe ja, der har jeg puttet en lille isbjørn på. Og det tænker jeg, hvad var det? Det sætter jeg sgu da også bare på toilettet. Og ja, og så en lille pingvin, og en pingvin der. Og ej, hvor bliver det flot. Ej, hvor er det flot. Men det bliver meget mere flot, når jeg bliver rigtig færdig. Jeg har en sådan stor idé, hvad det her bliver. På grund af, at jeg har kun begrænset en halv times video på min idé, fordi jeg kunne fortsætte flere timer, men det tror jeg ikke lige, folk gider at se flere timers eller nu siger jeg Eutrog Simulator, jeg mener i Planet Coaster. Så jeg har sagt til mig selv, at jeg vil kunne lave det til 25 minutter højst, cirka. Eller i hvert fald 20-25 minutter. Og hvis det går lidt over, så gør det ikke så meget, fordi I kan lide det. Ja, og her begynder jeg at lave nogle bunkers her med sne, som man kan godt sige, at der ligger måske sten under de snebunkers. Og det begynder at ligne noget. Og nu begynder jeg at lave tog. Ja, det bliver hun nok glad for. Og det er rødt og rødt og hvidt, tror jeg. Det tog var, ellers skal jeg lave det om. Og jeg tænkte, det skulle være en af dem, der kører igennem huset. jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes, det ville være så fedt. Det kan godt være, at jeg ændrer togets kørsel senere hen, fordi jeg synes, det jeg har gjort er måske lidt for kort, måske det skulle. Men det skulle være sådan en slags rundtur, måske. Så jeg laver lidt forskelligt her, og så vælger jeg, det skal være på taget. Så jeg fjernede lige nogle ting, sådan at den kan komme op. Og det var ikke nok, så jeg skal lige fjerne noget mere. Sådan, nu må det være nok. Så kører vi bare op, og så drejer vi. Så må jeg prøve noget andet. Så kunne det være fedt, hvis jeg kunne lave et stop, så de kunne stoppe af her, og så gå ned, eller et eller andet. Men det kunne ikke lade sig gøre. Så jeg tænkte bare, så må jeg bare lave et hul igennem taget, sådan at tog kan komme forbi. Og det synes jeg var en fed idé. Så jeg håber, og så tænker jeg bare, sådan, lad det selv automatisk køre. Så får vi en køretur nu her. Og jeg skifter lige side. Hvor fedt. Og jeg kan faktisk godt lide, at den kommer op på taget. Det synes jeg er ret fedt. Jeg håber jeg også, Isbjørn synes, det er fedt, når hun ser den her på YouTube. Ja, så fik vi lige en rundtur og en køretur. Og der skal nok komme vilde forlystelser senere hen, men jeg tænkte, det er børnevenligt. Så det tror jeg også, hun bliver rigtig, rigtig glad for. Jeg er lidt omsorgsfuld for børn også. At det er et familietema. Og her vil jeg så justere igen.
Ja, så. Og så hoppede jeg lidt fra igen og byggede en lille kæmpestor snemand her. Det var lidt svært at bygge en snemand, men det lykkedes mig til sidst. Jeg synes, han hælder lidt tilbage. Han ligner for Ghostbusters Mars Puff Marshmallow Man og Ghostbusters. Ja, det klassiker er rigtig god. Og nu er de i gang med at lave en ny film med Ghostbusters, som faktisk er efterfølgerne af de gamle. Så der er en lille ting, at det skal være en pige, snemand. Så ja, oh, så retter vi lige her. Så nu skal vi lige rette lidt mere. Sådan, sådan. Og ja, hovedet var alt for småt til, at det kunne være sådan. Så jeg tænkte, nej, er der ikke noget andet? Så tænkte jeg, det skal være en pige. Kæmpe snemand. Så den fik en lyserød sløjfe på. Og så prøvede jeg at lave øjne. Og munden, det havde jeg så ikke fået gjort, for jeg kunne ikke finde de rigtige ting endnu. Og som I kan se, så bygger jeg stadigvæk sneen op igen, for at se levagtigt ud og dække alle de der firkantede. Ja, og så blev det sne gråt, men det er fordi, det er ikke kontrast, så når det bliver færdigt, så bliver det normalt igen. Og så begyndte jeg at sætte folk på, og åbnede faktisk parken efter det. Det er faktisk sjovt. Fordi nu synes jeg, at det skulle, nu kan de godt lade tillade sig, at der var noget, og så lagde jeg nogle der. Og jeg tænkte, at der skulle også være noget ved kanten her. Men jeg ved, at jeg kommer til at udvide det, så det kommer ikke til at være ret længe, det der. Men jeg kan godt lide at gøre det meget detaljeret, så meget som muligt. Og nu ser min computer, og jeg har snart ikke mere plads. Så det er ikke så godt. Så jeg håber, jeg når at gøre det her færdigt. Og ej, hvor bliver det fint. Og få det sat rigtig i derpå. Ej, jeg vil gerne have, at det skal se helt livagtigt ud. Det kan godt være, at det kommer ikke til at være helt perfekt, men jeg vil sgu gerne gøre noget for Isbjørn. Og så blev vi færdige, og jeg vil sige tak, fordi I så den her video. Jeg håber, du kunne lide den, Isbjørn. Og jeg håber, I andre også kunne lide den, og komme med flere idéer. Hvad I også kunne tænke jer at se. Så jeg nævner jer inde på min YouTube-kanal, og tak, fordi I så den. Hej.